Hej guys, jeg vil bare lige sige, at jeg er altså virkelig ked af det over, at jeg ikke fik lavet den her video. Men se med i morgen, fordi der ligger jeg den op. Jeg sagde, at jeg ville lave den i Lejland, men det fik jeg ikke gjort. Jeg var vildt ked af det over det, men jeg håber, det kan blive lidt bedre, hvis I liker og subscriber. Please like og subscribe. Altså please. Det vil være sygt sejt. Og så kan det være, at jeg laver måske sådan et eller andet. Måske begynder at blog eller sådan noget. Det kunne godt være, at jeg skulle begynde at blog. Det kan godt være. Så ja. Yeah. Please like og subscribe. Okay, vi ses du der. Hej. Okay, no. Det er i hvert fald ikke mig sådan der. Vi ses, guys. Hej. Ja, undskyld. Det er mere mig. Så vi ses, guys. Hej.